Hej, velkommen til i dag. Prøv, jeg er simpelthen taget i Tivoli, fordi jeg skal prøve den nye forlystelse i Tivoli, TikTok, og jeg glæder mig. Jeg har hørt, den er crazy. Jeg skal mødes med Mads her, så altså Madsen Gaming. Man er jo også. Du sidder dernede. Kom. Mads! Hold nu kæft, Mads. Hvad laver du, mand? Åh, hvad så? Hvad laver du? Du kan ikke bare ligge og bronze den her. Nej, men der er gjort heller. Ligger du til solen eller hvad? Er du klar til at prøve den nye forlystelse? Ja, 100% klar. Er du klar? Jeg er klar. Hvad fuck laver du, mand? Jeg ved ikke, jeg er bare lidt træt, du ved. Men hvorfor sidder du? Hvorfor sover du der, mand? Nu skal vi til det. Vi skal til det. Mads, jeg er klar på her. Jeg har ventet på det her i så mange dage. Det er også. Den er endelig åbnet, den nye forlystelse. Tik tak. Tak, tik tak. Tak, tik. Ikke tak. Nej, tik tak. Det må man godt få. Det er godt. Og Mads, nu tænker du sikkert, okay, Albert, vi skal op og prøve tik tak. Helt almindeligt, lad os prøve. Nej, jeg har lavet 2 challenges. Vi skal op og prøve med popcorn. Popcorn? Vi skal holde popcorn, mens vi prøver den. Og hvad er der en challenge over det? Den, der har mindst popcorn tilbage, skal drikke en popcorn smoothie med kandiseret æble og vand. Det lyder ikke særlig lækkert. Det er fucking fedt. Ja, den vil du gerne have? Nej, det vil jeg ikke. Og jeg skal ikke have den, fordi jeg taber ikke. Du taber begge 2. Og Mads, så har jeg en anden challenge. Og hvad er det? Vi skal have en spand vand. Så sidder vi med spand vand. Og den, der har mindst tilbage, har tabt. Og skal løbe rundt i boxershorts i Tivoli. Og få en spand vand ud over sig. Og du sørger for, at vi bliver våde også. Ja, det er fedt jo. Det er jo sommer, Mads. Altså, vil du ikke gerne køle det ned, eller vil du bare stå op? Skal vi gøre det så nu? Jeg er klar til det. Ja, Mads, du skal ikke stå og spise på. Fordi vi skal se, hvem der har flest tilbage jo. Det er jo åndssvagt, men det må du gerne. Så tager jeg lige 2 af dine her. Okay. Altså, den snor rundt, eller hvad? Ja, snor rundt og til siden og... Nej, altså prøv lige kigger. Det her, det er ikke for sjovt. Der kommer ikke til at være nogen tilbage jo. Nå, en af os har været en tilbage, tror jeg. Jamen, bare gå ned og starte den, Mads. Det, Mads ikke ved, det er, at jeg lige tager... Hvis nu der er ingen tilbage, så tager jeg lige 3 i lommen. Fordi så har jeg i hvert fald nogen tilbage. Jeg er klar nu, Mads. Hvor lang tid er det meget? 3 minutter? 3 minutter. Ej, jeg vil ikke. Kom op med dig. Okay, vi skal alt. Det bliver sindssygt det her. Den er for crazy. Jeg er meget nervøs for sådan nogle vilde der. Jeg har hørt, den er meget crazy. Jeg tror, vi klarer den. Ja. Okay, vi kører. Nej, vi kører ikke. Mads, jeg er nødt til at have min hat af. Tag den af. Ej, jeg vil ikke. Okay, jeg vil gerne. Mads! Sådan en sød lille nisse. Det Mads, hvordan skal vi nogen til at kunne holde de der popcorn der? Ja, hvor det ikke. Ej! Skal også på ja! Mads! Mine nødder. Ah, der er en vip. Jeg kan ikke sidde med vip. Mads, vi er klar. Jeg vil lige se, vi starter. Og jeg tror, jeg vinder den her. Jeg skal ikke have nogen popcorn smut. Jo, jeg vinder. Jeg vinder. Okay, high five. Mads. Den kører også på hovedet, sådan noget. Ja, det tror jeg. Der tænker jeg, den der vips, den må gerne gå væk. Nu bliver det gang, Mads. Okay, stille rundt. Hvor mange popcorn er tilbage? 10,5. Jeg spiser lige en. Gør det. Smager det godt? Ja. Nej, jeg hælder det her. Nej, den går på hovedet nu, mand. Jeg har ikke tabt nogen popcorn nu, det er alligevel mit eget. Nej, Mads! Det bliver lige 3 minutter! Det er 3 minutter, Mads! Hvor mange er du tilbage? Mads! Shit, det er crazy, mand! Nej! Mads! Er du sindssyg, den var vild, mand? Det var den virkelig. Spændende, det her. Jeg er rundtosset. Ja. Så er det nu, Mads. Hvem er vinderen? Hvem skal have en popcorn smoothie? Ingen ved det. Det er også på den. Så kom. Ja. Hey. Det sender flest. 3, 2, 1. Jeg har 3, 4, 5, 5 stykker. Jeg gider det ikke, mand. Albert, jeg har vundet. Nej, jeg har det mere. Du kan ikke sige, at du ikke samler op for det, mand. Tænker du om det? Okay, Mads, han vandt den. Skal jeg så have den der smoothie der, eller hvad? Når sådan, når den bliver på hovedet, så holder jeg den sådan ned og sådan noget. Gjorde du det? Tik-tak. Teknikken. Ja, så står vi her. Det gør vi. Ej, hvor er haven flot. Den er rigtig flot. Det er... Jeg elsker det. Skal vi lige kigge på nogle blomster, eller skal vi... Jeg synes faktisk, at det... Skal vi se på noget... Ej, den er fed, den er. Så Albert, han prøver at snakke sig udenom, men vi har lavet en dejlig smoothie som her med popcorn, kandiseret æble og vand. Jeg gider ikke være en kylling mere. Jeg stopper med at være en kylling. Jeg gider det ikke. Du skal ikke dufte til den. Du skal ikke dufte til den. Jeg dufter til, hvis jeg vil. Skal jeg bunde den, eller hvad? Ja, hvis du kan, eller sådan noget. Det er klar. Hvad skulle bunden, hvis du kan? Bare ikke mig, jeg er sikker på mig. Må jeg gå væk i den her tanken? Nej, du må ikke gå væk, Mads. Stå lige der, Mads. Nej, jeg gider sgu. Altså, du gør det bare. Jeg brækker mig ud over dig. Okay, Mads, tæl lige ud. Tæl ud. Er du klar? 3, 2, 1, go! Ej. Tag en god tår, Albert. Godmorgen, jeg lige stod op. Jeg lige fået min mors smoothie. Ej, hvor er det ulækkert, det der, Albert. Skål. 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 Skål.
Jeg tabte jo den anden. Men prøv at høre, Mads. Vi er tilbage til TikTok-forlystelsen. Nu skal vi se, hvem der kan have mest vand tilbage. Og Mads, vi kommer til at blive nøjeren våde. Eller en af os gør. Ja, for hvad straf? Taberen, han skal i bokseshorts løbe rundt i Tivoli, hvor han har fået halvt en spand vand ud over sig. Og det bliver mig. Det bliver fordi det vil jeg gerne. Nej, det bliver dig. Mads, det bliver dig. Så Mads, vi bliver nøjeren våde. Jeg gider ikke tabe igen. Jeg mener, jeg skal ikke tabe igen. Jeg holder den sådan her, vi bliver nøjeren våde. Okay, den her vinder jeg. Jeg er ligeglad. Okay, hold da tabe lidt der. Nej, det er ikke så godt. Hvad du siger, Mads? Jeg siger, vi bliver virkelig våde. Kan jeg have min hat på igen? Skal den af? Min hat bliver våd, men det er bare mit hår. Har du ikke en hårlestik? Har du hårlestik? Ja, okay, Mads, hvordan holder vi den her? Hvad skal du, Knuckles? Nej, det går Knuckles. Og så vinder Daddy Dylan den her. Nej, det gør han sgu ikke. Ligesom han vinder alle piger, er der. Hvad hvis spanden ryger ud af vores hænder? Og hvis man taber den, så er man død. Den er vips igen. Nej, væk med vipsen. Åh, jeg skal vinde den her. Jeg skal vinde den. Så er det nu. Så er det nu. Så er det nu. Mads. Mads. Fuld fokus! Mads. Nej! Nej! Mads! Jeg er våd over det hele! Du fandt også, du taber den. Er det uheldigt? Okay, nøjeren, jeg blev våd. Jeg er nødt til at sige det. Men du blev disket. Du tabte din spand. Kig på mig tilbage. Altså, vis mig lige renen. Du skal løbe rundt i boxershorts. Kør. Prøv at vi fik på et TikTok. Den var sindssyg. Det var fed. Det var fedt. Der var jo en, der tabte. Der var en, der tabte op i en lille fed fornyttelse der. Og det er jo Mads. Det var mig, hvis ikke. Mads, han er single. Han bor i Københavnsområdet. Han har en Audi. Hold kæft, hvor var det en sjov forlystelse. Jeg havde det virkelig sjovt. Havde du ikke også, Mads? Det var fedt. Det var fedt, og den drejede rundt. Den drejede rundt, det var crazy. Altså, jeg var så bange lige, inden vi skulle prøve den. Jeg var sådan der. Nej, men den var sindssyg. Det var fedt. Kom ind i Tivoli, køb et turpas, så kan du prøve alt, hvad du overhovedet vil. Og det gælder også TikTok. Prøv at, jeg kan kun sige herfra, tag ind og prøv den. Det er for sindssygt. Hvis I bor i Københavnsområdet, hvis I er langt fra, kom ind til København, Tivoli, prøv den. Så mange gange i overhovedet vil. Ja, men Mads, prøv, du prøver at snide udenom. Nej, prøv ikke. Jo, du gør. Du skal af med tøjet, Mads. Skal jeg bare, er det nu, jeg skal begynde at strippe? Er det nu? Er det nu, jeg skal begynde at strippe? Er det nu? Nu. Husk, Mads, han er single. Giv mig da lige godt. Ja, okay, kom. Ja. Hej, hej, Mads. Sæt for op, jeg hopper lige med, ikke? Lige.